in the mix, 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 in the mix. En spændende ting er jo noget til Danmark. Vi kvinder troede jo, vi havde prøvet alverdens ting inden for hudpleje og wellness osv. En spændende ting, når jeg nu siger 24 karat bladguld i ansigtet, så tænker du, det var Sørens, og det er det faktisk også. Men vi gør det her i mit program i aften, og med de ord et stort hjertelig velkommen siger jeg til dig, Annie. Tak for det. Du ejer nemlig Relax i Køge. Ja, det gør jeg. Og du er simpelthen kvinden, der laver de her behandlinger, plus meget andet nede på dit sted i Køge, ikke? Men i aften der har jeg inviteret dig herind, fordi du på vores model Kirsten simpelthen vil vise denne her specielle teknik. Ja, teknikken den er faktisk ikke selve teknikken, men bladguld har været brugt i rigtig mange år. Den går helt tilbage til Egypternes tid, hvor man siger, at Kleopatra hun sov med en guldmaske hver nat for at holde sin hud frisk og ung. Og det er en ting, som man har været mange har været overset her i Danmark eller i Norden. At guld kan noget på huden? Guld kan en frygtelig masse på huden. Det kan andet end at se godt ud på en fingerring? Ja, den kan for eksempel være med til at tage infektioner på huden. Vi snakker om akne og andre ting. Den kan være med til at tage lidt alderspot, altså brune pletter. Den kan være med til at lægge fugt ned i huden, da guld transporterer 300 gange sin egen vægt ned og lægger sig i huden, så det ligesom puffer huden lidt op og giver fugt ned i huden. Kan man så også snakke om, at man får mildnede rynker? Man får mildnet meget rynker. Og linjer. Og linjer. Furer og linjer. Samtidig så har jeg selv udviklet en speciel massageteknik, en liftmassage, som har taget mig et par år. Og de to ting kombineret sammen gør, at man sagtens skal se forskel, når jeg er færdig her. Ej, hvor vi glæder os, og det gør Kirsten også. Ja. Ingen tvivl om det. Når vi nu snakker bladguld, så er det jo et lidt specielt materiale at arbejde med, har du fortalt mig. Ja, det er det, fordi det er nogle små, fine stykker, guldstykker, som man så transporterer ned med hænderne med massage. Og det er lidt forsigtigt. Det er fint. Ja, det er lidt forsigtigt, man skal arbejde med det og lægge det på. Ja. Men det er fantastisk at arbejde med. Så vi snakker simpelthen om, at det her 24 karat bladguld, det forsvinder ind i huden, når du arbejder med det? Det masserer jeg ind i huden, og det lægger sig så ned og ligesom, kan man sige, giver sin egen vægt 300 gange fugt ned i huden. Så huden bliver mættet med fugt? Huden bliver mættet med fugt. Sig mig, står kunderne ikke i kø nede hos dig for at få lavet sådan en behandling? Det må da virkelig være noget, man kan... Altså, jeg kan høre på dig, man kan se noget her. Der sker noget. Nej, det gør de ikke, fordi det er så nyt. Der er ikke ret mange, der ved det. Og jeg håber jo selvfølgelig, at folk de ligesom finder ud af, hvad guld det egentlig betyder. Også ikke kun, når man snakker linjer og rynker, men også, når man snakker akne. Så vi skal lære det at kende? Vi skal lære det at kende, det ligesom alt muligt. Her i aften, ikke? Ja, det håber jeg. Ja. Sådan en spændende nyhed, den kan vi simpelthen ikke lade overhøre. Så jeg synes, det er så fint, du er her i aften og viser os, hvad det her handler om. Men du har sagt, at vi starter med en afrensning. Jeg starter med en afrensning, og jeg starter med at lægge en varm klud på Kirstens ansigt, for ligesom at give hendes muskler lov til at slappe af. Og ligesom varme dem lidt op, så man ikke bare angriber huden og ligesom bare far på hende. Så det er sådan rigtig dejligt at få lov ligesom at slappe af og mærke den her varme. Det er jo luksus, det her, hva'? Ja, det er luksus. Ja. Det er en guldbehandling af det, man kan kalde ordet luksus. Ja. Hvor ofte, altså hvis man nu har et behandlingsforløb, hvor ofte er det her noget, man gør én gang, eller er det noget, man får gjort sådan med jævne mellemrum? Man laver ligesom kan man sige, en pakke, hvor man måske tager en 2, 3, 4 gange, alt efter hvor mange linjer og hvor meget akne man har. Det er jo vigtigt ligesom at tage det med også. Og når man gør det, så kan man holde det ved lige indimellem. Det jeg gør det, jeg renser bare en almindelig rensemælk. Ja. Jeg tænker, fra man har fået den første behandling, hvad tilråder du så? Hvor langt? En uges tid. En uges tid, okay. Ja. Nu tager jeg ikke alt for meget af Kirstens make-up af på øjnene, fordi det er mange kvinder, der ikke bryder sig om. Så er vi nøgne, du. Når først man tager øjenmakeupen, Man kan jo vælge, om man selv vil, men jeg vælger her, at nogle gange, så har man bare ikke lyst til at få det af. Og du arbejder simpelthen med renseproduktet nu, og det er så vi gør klar til at kunne arbejde med bladguldet? Jeg arbejder med et renseprodukt, og så lægger jeg en peeling, der ligesom fjerner alle de døde hudceller, som vi har på vores hud,
som er vigtigt for, at vi kan få vores produkter til at transportere længere ned i huden. Ja. Så kan man sige, at selve massagedelen, den er ret vigtig i forhold til at arbejde med bladguldet? Ja, det synes jeg, den er. Ja. Bladgulden kan jo også godt stå alene, men jeg synes, at massagedelen er en vigtig del. For det første, så snakker vi om luksus. Og når man snakker om luksus, så vil man jo også rigtig gerne have det godt. Og det får man også, når man får en massage. Jeg bruger samtidig så en ansigtszoneterapi, hvor jeg ligesom går ind og finder ud af, hvad organ, som nu er svækket på nuværende tidspunkt. Og det er derfor, man får de linjer, eller akne, eller rosacea. Og så er det jo naturligt elle. Det er naturligt. Og jeg vil så sige, i stor respekt for vores smukke model, der ligger her, at jeg har med vilje valgt, at vi ikke skal have en pige på 25, der i aften får Annies behandling. Jeg er selv så træt af, at når man ser og oplever før og efter situationer, så har man jo nærmest valgt en, der var yngre end det, man ser på det færdige resultat. Jeg synes, vi skal tage en kvinde, der står ved sin alder og siger, jeg er en kvinde, der har nogle rynker og nogle mimiske linjer i ansigtet, sådan så vi virkelig kan se en forskel. Det er jo ingen kunst at tage en på 25. Så har vi måske lidt svært ved at se en forskel. Så det er helt med overlæg, at smukke Kirsten er her som model i aften. Så fik vi lige det på plads. Og nu skal vi så til lige at se dig arbejde med noget... Ja, jeg lægger lidt peeling på. Du skal simpelthen i gang med at pile, for så kommer jeg tilbage til bladgulden om et øjeblik. In the mix, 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 in the mix. Ja, det er rent Goldfinger herover i behandlerhjørnet Mettes Mix i aften. Det er så spændende lige nu, synes jeg nok, og det vil du også synes. Men mindre du er en af dem, der siger, det har jeg prøvet. Jeg tror det ikke, det er jo stadig et relativt nyt fænomen i Danmark, det her med at arbejde med 24 karat bladguld i ansigtet som en ansigtsbehandling. Annie, der er sket noget, må jeg nok sige. Ja. Fortæl. Jamen, jeg har lavet en liftmassage først på Kirsten, og nu lægger jeg bladgulden på. Og derefter så vil jeg så massere den ind med nogle ganske almindelige massageteknikker, som gør, at gulden kan komme ind og arbejde inde i underhuden. Så du lægger det lige så fint? Jeg lægger det lige så fint, og så lægger jeg en lille smule serum ovenpå, for ligesom at arbejde i den, så jeg har lidt at arbejde med den. Det er simpelthen små stykker bladguld, som jeg lægger på, og så bagefter så kommer jeg lige lidt serum på. Den serum, jeg bruger, det er jo selvfølgelig også med en lille smule guld, for skal det glemme det, så må det jo glemme det ordentligt. Og halsen har du valgt at tage med, og det er selvfølgelig, fordi den hører jo med til ansigtet. Ja, det gør den, og jeg har valgt det, fordi at Kirsten er en lidt moden pige, som selvfølgelig også har brug for at få lidt på halsen. Hvor er det altså utroligt. Og jamen, jeg kommer farne lidt senere og ser, når du masserer den ind. Vi vil godt se processen, hvor du masserer bladguldet ind i huden simpelthen. Så lægger jeg lige på resten på, og så begynder jeg at massere. Det vil være så fint, Annie. Ja, godt. Wow. In the mix, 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 in the mix. Jeg er landet herovre hos behandler Annie igen, som jo kommer nede fra et skønt sted i Køge. Et lækkert behandlingssted, du har dernede, Annie. Ja, jeg har et wellnesscenter. Ja, og du løser jo faktisk ting fra top til tå, så har jeg ikke sagt for meget. Nej, vi ordner fødder, vi laver zoneterapi både i ansigtet og på fødder, vi laver kropsbehandlinger. Det er på hotstående, almindelig massage, vi er dygtige massører, vi laver muslingeskallemassage, vi laver krop og hud, og det eneste, vi ikke laver, det er hår. Ja, så det er fra top til tå stort set i lækre wellness-ting. Det vi ser der gør nu, for nu har vi jo programmet igennem fuldt at arbejde med de her 24 karats bladguld. Hvad er det for en proces, der sker lige nu, Annie? Processen er, at jeg masserer bladgulden ind i huden. Ja. Den ligger så der i huden og går ned og giver så 300 gange sin egen vægt af fugt ind i huden. Den går ind i linjer. Man kan sådan ligesom tydeligt se det her, hvordan den går ned i linjerne og ligesom lægger sig der og giver fugt, så det glatter linjerne ud. Det vil også give en helt anden kulør med alderspletter. Hvis man kigger her, så kan man se, at farven på huden den begynder at jævne sig ud, så det bliver en ens farve. Og vores model har sådan indimellem her visket mig i ørerne, at det er så behageligt, og hun nyder så vanvittigt meget din massage og hele din ansigtsbehandling. Så ingen tvivl om, det er en
god afslappende ting, man kunne gøre for sig selv herinde? Det er en rigtig god bog, som en gave til sig selv, men sammen med sin veninde, eller sammen med sin mor, eller hvis man bare i det hele taget føler sig stresset. Man kan gå på nettet, hvis man vil have yderligere information omkring Annies hudpleje her. Og du har en hjemmeside, man kan gå ind på, Annie? Ja, den her 3x-relax, og så bindestreg og massage.dk. Og så lad os lige afslutningsvis se et fantastisk ansigt. Og vi taler altså om en voksen kvinde, som da hun kom her, havde ansigt med mimiske rynker, mimiske linjer, furer i ansigtet, blevet behandlet med en 24 karat bladguld, og her der ser vi det flotte resultat. Og her der er jo altså ingen snyd. Vi ser tingene som de er. Der er ikke noget Photoshop, man lige har været igennem. Det er simpelthen real life, sådan som Kirsten ser ud nu. Og Annie, er du ikke glad for, at vi netop valgte en model, som da hun kom, ikke er 30 år og har den spændstige hud i forvejen? Det er vigtigt, at man virkelig ser det arbejde, man laver, at det kommer på den hud, som man nu engang skal bruge det til. En liftmassage på 1 på 25 er jo ikke det samme som en liftmassage på vi lidt mere modne piger. Netop. Og her der får vi syn for sagen og kan se, at det virker. Godt. Annie, stor tak, fordi du kom her i aften. Selv tak, og tak, fordi jeg måtte komme. Du var velkommen. Det var en fornøjelse. Meget spændende, må jeg sige. Og tak til vores model, Kirsten.